Eller ikke kun i dag, men jeg har lavet en ny kanal, som jeg håber I vil kunne lide og elske og hygge jer med. Ja, jeg vil lave nogle sjove demo på spil og sådan lidt forskelligt, så det skal nok blive sjovt. Jeg vil sådan, ja, så skal jeg også lige møde ham jeg laver videoer med, som hedder cakegaming.dk, som jeg også får med i videoer. Goddag, hej Betsy! Ham får jeg også med. Og det bliver rigtig skægt. Så giv os 20.000 subscribers, så skal vi nok købe et program til det her lort. Der bliver rigtig meget skæg i det her. Så når vi bliver gamle, har vi skæg. Forstår I det? Så cakegaming.dk og cakemate.dk vil have sjov sammen med jer. Adios!